Hey, Tobias! Mike! Skal jeg bare starte? Jo. Goddag, og velkommen til Wine Factorys julekalender. Det er sidste gang, I får lov at se den i år. Nå, jeg må gerne gense. I må gerne gense den, undskyld. Det er det sidste afsnit. Det er den 24. december. Ja. Juleaftensdag. Det bliver godt. Jeg ved, at vi skal i hvert fald sidde og pøse noget portvin. Det skal vi. Inden at man skal hygge sig med familien i familiens skød, som det skal man jo. Det bør man. Lige den en gang om året. Det vil være en god form. Yes. Ja, men Mark, sådan lidt generelt om, at vi har gennemgået det. Hvad har vi lavet her i december måned? Vi har drukket en masse bobler. Det er fandme rigtigt. Levere en bulle. Ja, præcis. Og hvis I ved, hvad det betyder, så er I følge med. Så er I følge med, og ellers så kan I lige gå hjem og gense dem. Ja. Måske I skal kigge på nogle af de franske afsnit. Vi har også smagt en masse alternative bobler. Vi har været verden rundt. Vi har været i Amerika. Luxembourg. Vi har Frankrig. Turet rundt i Frankrig. Spanien. Alle mulige områder. England. Italien. New Zealand. Australien. Portugal. Amerika. Ja, det har jeg startet med. Der har du så. Nej. Nu kører vi det rigtigt. Italien. Og så videre. Rigtig mange lande. Ja. Og jeg tror, kan man sige, det har måske både været i et forsøg på ligesom at vise, hvad er der overhovedet af gode topbobler derude, men også måske et forsøg på at sige, hvad er der alternativ til champagne? Og det har måske været gennemgående tema i 2012. Ja, altså det er jo også det, fordi at man fristes jo til hver gang, man snakker om museerne i Wien, så tænker man champagne. Ja, det gør vi. Det gør vi. Det tror jeg, det er der rigtigt. Ja, Det er ligesom, når man snakker om Pinot Noir andre steder end i Bourgogne. Præcis. Ja, og det tror jeg måske, vi har... Og det her, jeg synes faktisk, vi har været rundt. Vi har ikke kun smagt billige ting, altså ting under 100 kroner. Vi har også smagt nogle rigtig seriøse alternativer. Helt sikkert. Og vi har også jeg tror, vi har været positivt overrasket. Vi er positivt overrasket over det niveau, som vi har set igennem de her 24 dage. Ja. Og det niveau, kan man sige, at de produkter, som importørerne har sendt til os, har været ekstremt højt. Det har været rigtig højt. Det er virkelig, og altså, man kan sige, det ligger omkring de der 100 kroner, det meste af det, altså fra 80 til 125 ligger rigtig meget af det. Jo, men så har vi så også lige en prisklasse mere, hvor der ligger fra 130-40 kroner og så op til 250. Ja, jo. Hvor vi jo snakker champagnepriser faktisk. Men jeg har været overrasket over, hvor mange, kan man sige, anbefalinger af godt køb, vi har givet. Ja. Jeg har været overrasket over, hvor mange point, der har ligget sådan slut 80 og start 90, så vi har givet. Ja. Det har været fantastisk. Det har været spændende og lærerigt. Jeg håber, I har fået noget af det. Vi har fået meget ud af det. Præcis. Altså, vi har både informeret selvfølgelig om de lande og de områder, vi har besøgt løbende, men så har det bare været en nydelse for os at være igennem de her forskellige ting, når de ting, vi anmelder, er af god kvalitet. Når det så har været så godt, så har det været en fornøjelse. Præcis. Men vi startede jo med champagne. Hvor slutter vi? Vi skal binde en flot sløjfe på det hele. Præcis. Og så sige, at vi slutter også med champagne. Ja. Og, man skal ikke glemme champagne. Nej. Man kan sige, og vi er jo her på Wine Factory, og hvis I ser med, så er I formentlig også store fans af ægte champagne, og har respekt for det produkt, som det er. Men man kan så sige, der har vi så prøvet at finde alternativerne, men derfor skal man jo ikke sige enten eller. Nej, bestemt ikke. Det vi har at gøre med her, det er Duval Loire. Korrekt. Og det er Vinens Verden, Wine.dk, der har sendt det til os, og det står i 300 kroner. Non-vintage. Vi har smagt den før, kan vi godt afsløre. Det må man sige. Vi har været glade for den. Det tror jeg stadig, vi er, men vi smager den selvfølgelig. Men altså, Duval Loire, som kan man sige, det er en af de her store Grand Marque ting, som man kalder det i gamle dage. Ja. En af de her 10-15 af de største producenter. Og jeg vil sige, deres non-vintage her rangerer blandt nogle af de der super non-vintage produkter, der er ude ved at sige. Det er et rigtig godt standardprodukt. Præcis, et stort hus, der ligesom har holdt fast i kvaliteten. Lidt ligesom Bollinger har gjort det, og lidt ligesom som flere andre sådan store huse har gjort det. Så vi er store, vi kan godt lave god kvalitet stadigvæk. Og det gør de. Det har de gjort hele tiden i hvert fald generelt. Rigtig dejlig kældernote. Masser af syli, masser af gylden frugt. Ja. Det smager godt, det gør det. Dufter godt. Det dufter meget klassisk. Du har det her brioche, sådan lækker gylden smør ved siden af den her sådan varm ristet franskbrød. Og så den her syli, der går ind og underbygger det hele med en rigtig god frugt. Det siger også lidt om, at man har en god lang læringstid på det her. Læringstid på bærmen. Masser af syli også i smagen. Ja. Også masser af syre.
god citrus, smøren kommer, eftersmagen fortsætter der. Der er en virkelig god rigtig god syre. Ja. Det spiller bare. Bum, bum. Sådan skal det gøres. Og jeg vil sige, jeg vil ikke bebrejde jer, hvis I synes, vi er lidt forudtaget at gå ind til det, men det overrasker mig faktisk igen, hvor godt det er i selve smagen. Duften synes jeg faktisk måske var lidt anonym i forhold til, hvad jeg forventede, men smagen synes jeg virkelig kommer igen med rigtig, rigtig mange ting. Ja, vi forudtaget, men fanden er også næsten lige drukket, ikke? Altså. Ja, det er rigtigt. Men Mark, hvis du sådan, skal sige noget sådan personligt om den udvikling, vi havde gerne her i december, vil det være noget, der har fået dig til ligesom at sige, oftere vil du gå ud og købe noget andet champagne? Eller hvad? Det er jo et godt spørgsmål, og det vil jeg jo prøve at besvare på. Nej. Taler ud om politikere. Ja, jeg vil ikke. Altså de ting til over 200 kroner vil jeg nok stadig have lidt svært ved at gå ud og kaste de penge efter det, fordi du kan nemlig få det koster 300 kroner. Ja. Det føles en spids mere. Men det smager godt, og du er rimelig sikker på, hvad du får her. Så du siger, springen er ikke så langt, at du... Nej, til at jeg gider at gå og eksperimentere med mine penge på den måde. Nå, det er det. Men jeg vil så sige, at de der under 100 kroner, 100 kroner ting, lidt over 100 kroner, der har været nogle ting, hvor jeg siger, det kan man egentlig godt forsvare at drikke noget mere af. Det, det behøves ikke død og pine bare være... fordi nogle gange har man bare lyst til bobler, og så er det altså fedt at vide, at der faktisk er nogle rigtig seriøse ting. Ja. Altså jeg vil også sige, at jeg er nok jeg har heller ikke sådan grundlæggende ændret mening, eller nok heller ikke helt ændret handelsmønster, men jeg vil sige, at jeg er blevet genopfrisket i det at huske på, at der er altså nogle gode ting derude. Ja. Og jeg vil nok sige, at jeg vil nok kigge lidt mere efter. Jeg vil nok gå tilbage og så bruge det, vi har smagt i løbet af december måned som referencepunkt, og så sige, der er de der, i hvert fald en håndfuld ting, som vi siger, det her det er bare rigtig, rigtig, rigtig godt som prisen også. Ja, præcis. Og ikke bare god kvalitet. Og det kunne vi jo godt kigge lidt mere på måske. Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi har delt det lidt ind. Vi har sagt, hvad har været det bedste køb årets... Vi kigger på de alternative ting. Der er 2 champagne med, det vil ikke være rimeligt, at de skulle være ikke. Lad os lige smide nogle point på den her. Ja, vi kan godt lige afslutte den her. Ja. Godt køb. Godt køb, bestemt godt køb. Altså vil sige, 300 kroner her er langt bedre lagt her, end det ligger mange andre steder, også inden for champagne. Præcis. Du får meget mere kompleksitet her, end du får for mange af de andre huse. Ja. Så vil sige, godt køb. Og om en uge, så er det nytårsaften, og det er... Det er oplagt. Det er jo oplagt. Og så der med dronningens tale lige at få så et ordentligt glas. Præcis, eller til forret. Ikke til kranskagen. Nej, men til forret til dronningen. De skal have champagne. Pointmæssigt. Flot. Der er en, der har et drikproblem. Jeg kan godt lide sådan en knuppe til i huden. Det kan jeg se. 1,92. Ja, det er det. Det er et godt spørgsmål, hvad? Men hvad? 92 herfra. Ja, så er det det. Jeg siger nok 91. Ja. Men 92 kan jeg godt forstå, og jeg har også virkelig på vippen. Helt sikkert. Det siger vi. Vi godt møder det juleaften. 92 point. Vi giver gaver. Det må man sige. Nej, det synes jeg er fint. Tilbage til det, vi har smagt tidligere måned. Alternativerne. Vi har delt med 2 klasser, der er under 100 kroner, og så er der over 100 kroner. Man siger, under 100 kroner, det er noget, det kan du altid købe, ikke altså? Jo, og så, som du siger, det synes jeg bare, at vi skal understrege, det her med, det er ikke champagne, vi tager kategorier uden for champagne, også fordi at champagne koster 300 kroner cirka og op efter, og så er det bare interessant at finde noget andet. Præcis. Så jeg tager vores under 100 kroner, nu er I spændte. Cava. Segura Viudas. Ja. I kan selvfølgelig gå ind og se indlægget, der bliver linket hernede under. Hvor meget fik? Kan du det? Han fik 90 point. 90? Ja, det er 90. Det var 90. Ja. Det koster 90 kroner. Ja. Det var Wine.dk, du kan få den hos en del vinbutikker rundt om i landet. Og altså, selv før vores december-test her, så har det været en af de kagevarer, som jeg har anset som en af de mest sikre køb. Ja. Og det er meget seriøst. Det er ikke nogen overraskelse, at det går hen og placerer sig i toppen, og det er helt fuldt fortjent, at det går hen og vinder under 100 kroner. Jeg vil sige, der var andre, som man også godt... Helt sikkert. Det har været tæt løb. Altså, der har virkelig været andre ting, vi har haft tæt på, også har udnævnt som vinderen. Men vi synes, det her det er et så elegant produkt, det er så gennemført, det er så... der er så meget rød tråd igennem, det er så balanceret, det er så elegant. Der er også den kompleksitet, der skal være til det prisniveau. Og så er det et sjovt prisniveau, han mærker. Ja. Så kan vi ikke dyre os, fordi det var svært her, men når vi kommer over 100 kroner, så er det rigtig svært. Ja. Derfor så er der 2. Ja. Lad os tage den billige her til 180 kroner for Kronevin.
Cremant de Jure. Sjovt. Anderledes. Det er biodynamisk. Det er hele biotøjet. Der er dog svovl i. Ja. Men det blæster slet ikke. Altså, nu skal vi se, hvad hedder de? Cuvée Papageno. Ja. Og så altså bare Jura. Altså, der er måske mange, der kender Jura. Det er sådan østcentralt i Frankrig. Ja. Det var mange mærkelige hvidvine. Og her går de så ind lige og tager pivetøjet vinder. Det er skide godt. Fungerer godt. Det er rigtig 90 point skåret den her. Flot flaske. Så det er godt køb. Det er noget, vi kender. Det gør det. Og her kommer overraskelsen så. Ja. Til 215 kroner ved 12 styk fra Laudrup Vine. 286, hvis du kun tager en enkelt. Er vi tæt på champagnepriser? Det er vi. Jeg vil sige, at en gang kan du godt få døds, kan du ofte finde til 210-20 kroner på tilbud. Ja. Der er vi tæt på. Det er rigtigt. Men det her, det smager også tisse godt. Jeg skulle også sige, det er rosé. Det er champagnepris, men det er også champagnekvalitet. Ja. Og så rosé har det et andet, men det her, det er jo godt. Altså Quartz Reef er det er det her, vi snakker om, I selvfølgelig går tilbage og kigger afsnittet, men vi snakker meget om, hvor helt sindssyge detaljeregnende de er, og nøjeregnende de er med den her produktion. Alt foregår i hånden, selv dekoreringen. Ja. Det er virkelig et seriøst produkt. Quartz Reef Rosé er en del vinder sammen. Det er, ja. Fedt! Det er rigtig flot. Jeg synes, det er et seriøst resultat. Jeg synes, det er et godt resultat, vi får. Den fik 92 point i afsnittet. Ja. Det var meget højt, men vi var helt vildt glade for den i afsnittet. Det må man sige. Ja. Godt nok, Mark. Ja, det var fandme hyggeligt. Det var fandme jeg synes, vi skal sige, at vi er glade for, hvis der er nogen, der har fulgt med. Ja, meget. Hvis jeg har fulgt med eneste afsnit, så giv os en kommentar. Altså, det er helt sikkert. Det vil jeg være meget glad for. Og så, ja, vi kunne også sidde og hyggesnakke lidt senere, lidt længere tid, men... Vi må hellere stoppe. Ja, det er så nogen bliver sure. Ja. Ha' en fantastisk jul, og have et godt nytår. Vi skal prøve at se, om vi kan komme ud med et afsnit eller to mellem jul og nytår, ikke? Må det ikke. Ses. Skål. Skål. Jeg bliver ved med at spille med det her glas. Jeg ved ikke, hvad der skal. Jeg bliver ved med at spille med det her glas. Og kæft, det smager godt. Ja, det er det. Det er helt vildt. Det er det. Det er rigtig godt. Hvis den her var 92, så gør det der fandme også. Det er rigtigt, og det er godt, du giver den det. Ja, den der, så skulle nedjusteres. Den er 91, det er så det. Ja. Vi tager det. Fint. Godt. Og de vil lave dem så fra 91 og 92. Den skulle stadig være 92. Ja, helt sikkert, ja. Nå, ja, jo, helt sikkert.